Der har vi prøvet at sammensætte en tur med nogle af de største og mest spændende områder i Mexico. Den starter i Mexico City, og den har jo alt, og den har jo så også mange bydele, som er rigtig, rigtig hyggelige. Det vil sige, at udover der er en masse spændende ting at se og opleve, så er der faktisk også nogle utrolig charmerende bydele med hyggelige små caféer, restauranter og spændende butikker. Så den har virkelig meget at byde på. Selvfølgelig er der også meget trafik, men visse steder af byen er nærmest lavet enten lidt ensrettet eller forbudt at køre. Og det vil sige, at der er gågader, nærmest lidt som København, meget, meget større. Ikke? En af de ting, der absolut er en must i Mexico City, det er at komme ud og opleve sol- og månepyramiderne. De er jo gigantiske store, og det er jo helt grundlaget for Mexico City. Så flyver vi ned til Tuxtla, og derfra skal vi ud og igennem Sumidero-kløften. Det er 1 kilometer høje klippevægge, hvor man så sejler i cirka 2 timer. Ned igennem, og der ser man så også forskellige dyr, og det er både alligatorer, og det er brølaber, forskellige meget smukke fugle, og så en fantastisk flot naturoplevelse. Og den ser man på vejen op til San Cristobal. Det er en rigtig, rigtig, rigtig charmerende by. Meget sådan rustikt, små hyggelige restauranter, masser af indianer, som kommer ind og sælger deres håndværk. Og så er det så det eneste område, hvor vi altså kommer ud og kan besøge indianerlandsbyerne. Efter vi er færdige med San Cristobal, skal vi jo så ned ad bjerget mod regnskoven. Og der bliver vi hentet rigtig tidligt i morgen, og det er helt bevidst, fordi det er en meget, meget smuk tur, når man kører ned ad bjerget, at du så faktisk ser solopgangen. Og her laver man så et lille stop, hvor man lige får lidt morgenmad, og så kører bussen ellers videre til Agua Azul og Misolhar, som er de vandfald, vi skal se på vejen til Palenque. Agua Azul er faktisk 450 sammenhængende vandfald. Langs med vandfaldene kan man gå og så se vandfaldene fra forskellige vinkler. Så kommer vi frem til regnskoven. Det er jo så igen et helt nyt område, som er fantastisk. De hoteller, vi bor dernede, ligger jo også i regnskoven. Det vil sige, at man kan ikke undgå at høre dyrene om aftenen, brølaber, og man kan være heldig at se forskellige dyr, og så er der selvfølgelig Palenque-ruinerne. De ligger jo i junglen, det vil sige, at de ligger jo helt fantastisk smukt. Det er jo både boldbaner og pyramider og jamen, fabelagtigt. Det skal opleves. Vi har så valgt at have Tulum som vores slutdestination. Og det er det mest uspolerede sted stadigvæk på kysten. Tulum er meget, meget hyggelig og rolig. Det er fred og ro og kridhvide sandstrande og fantastisk hav. Det, der er meget unikt her, det er, at Mexico har de her cenoter, som jo er naturskabte laguner. Og nogle af dem ligger lidt inde i landet, og nogle af dem ligger tæt ude ved kysten. Det, der er meget specielt, det er, at det er jo saltvand og ferskvand kombineret. Og det betyder, at du kan snorkle i det her vand, og der kan være alverdens fisk og skildpadder, afhængig af, hvor det nu er, du lige er, og hvad man er heldig at se den dag. Ikke? Men det er helt enestående, og nogle af dem er så store, så det er blevet en helt grotte systemer, som man kan komme ned igennem. Det kan virkelig anbefales.